Jobcenteret Idræt i dagtimerne har lavet et samarbejde i forhold til at tilbyde idrætsmuligheder for jobcenters borgere. Det foregår i Grejsdalshallen, og det foregår i DGI-huset, hvor man har mulighed for at komme ind og dyrke noget idræt. Ha' det sjovt sammen med andre mennesker. Det er åbent for alle i jobcenteret, altså om man er sygemeldt eller man bare er ledig. Jeg har været med i idræt i dagtimen siden juni-juli sidste år. Jeg synes, det er hyggeligt at snakke med dem hernede, fordi det giver godt sammenhold, og vi kan motivere hinanden. Det har hjulpet med mig i hvert fald. Han har gået rundt med mig, Thomas, ved hver maskine, og har peget dem ud, som gavner mine ben bedst. Fordi det er det problem, jeg har. Hvis man har nogle skavanker, eller man på anden måde er udfordret fysisk, så har man mulighed for at få lagt et træningsprogram. Jeg er uddannet fysioterapeut og hjælper gerne med vejledning. Ja, mit største ønske og mål, det er simpelthen at komme tilbage og få et fuldtidsarbejde.